Avedøre for alle er et samarbejde mellem Hvidovre Kommune og Avedøre Boligselskab, og det har til formål at hjælpe Avedøres børn og unge ud i fritidsaktiviteter. Og aldersgruppen er 10-15 år, det vil sige 4. til 9. klasse. Og måden vi gør det på, det er at forsøge at få kontakt til børnene gennem skolerne og gennem deres forældre. Og så tilbyder vi dem nogle prøvetimer i f.eks. idrætsforeninger eller musikskole eller fritidsklub, hvad det nu kan være. Og så bliver børnene fulgt afsted af vores fritidsguider, som er nogle unge ansatte i Avedøre for alle. Og deres rolle er simpelthen at følge børnene afsted. Vi laver en aftale, og de mødes et sted, f.eks. hjemme på adressen på bopælen, eller også så mødes de et andet sted, og så går de ud til aktiviteten. Formålet med fritidsguiderne er at skabe tryghed, dels for børnene, men også for deres forældre, så de ved, at der er en voksen med til at følge dem afsted, og til at give dem en god start i klubben eller foreningen. Det, som Avedøre for alle kan tilbyde, er dels vores fritidsguide-ordning, hvor børnene bliver fulgt afsted ud til deres fritidsaktiviteter. Men så laver vi også selv nogle arrangementer i samarbejde med idrætsforeninger og klubber rundt omkring i Hvidovre. Vi har fx lavet noget håndboldarrangement, noget fodboldarrangement, noget floorball osv. Hvor at hele eller dele af målgruppen er inviteret og bare kan komme og være med. Lavet nogle aftaler sammen med for eksempel Hvidovre Basketballklub, hvor vi har været med til at starte et pigehold op for piger i alderen 10-12 år. Og det foregår nede i Avedøre Idrætscenter hver onsdag. Og så har vi også startet det her streetfodbold op, som er hver mandag og hver onsdag. Og det er i samarbejde med Avedøre IF. Udfordringen i Avedøre for alle er at nå ud til børnene og få skabt noget information omkring projektet og om de muligheder, der er for at få en fritidsguide og for at komme ud og prøve nogle aktiviteter af. Og indtil videre har vi jo lavet de her aktivitetsdage, arrangementer, hvor der er kommet rigtig mange børn, men vi har også oplevet, at det er rigtig svært for børnene at komme. Det kan være forskellige grunde til. Dels kan det være noget med tidspunktet og afstanden. Det vi gør for at reklamere for Avedøre for alle er f.eks. at afvikle de her arrangementer, som også kan være streetfodboldturnering, som vi har gjort et par gange, hvor der har været rigtig mange børn, og undervejs går vi rundt og snakker med børnene og fortæller dem om projektet og muligheden for at få en fritidsguide og måske starte til fodbold eller starte på vores streetfodboldhold. Og så forsøger vi at gøre det tillokkende for børnene at deltage i aktiviteterne. For eksempel med streetfodbold koster det kun 100 kroner for et helt års medlemskab, og med i købet får man en smart pumlet trøje. Så på den måde er det jo et tilbud, man næsten ikke kan sige nej til. Og det samme med pigebaskettræning, der har vi fået lavet en god aftale med Hvidovre Basketklub, hvor kontingentet kun er til halv pris. Det går rigtig godt med pigebasketholdet. Der er cirka 12 piger, som møder stabilt frem hver gang fra træning, og vi håber selvfølgelig på, at der kommer mange flere.